fået den her besked. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne hjælpe med. Så derfor så har jeg sendt hende nogle mønstre, og I kan se de samme på min blog. I den her video, der kommer jeg til at vise jer, hvordan man laver det her, den her størrelse af et projekt på en lidt nemmere måde. Og jeg vil selvfølgelig også gerne vise jer det specifikke mønster til det her slør. Så lad os komme i gang. Det første, vi skal gøre, er, at vi skal planlægge en lille smule. Så det, jeg har gjort her, det er bare, at jeg har tegnet de forskellige typer slør, jeg lige kunne komme på, som jeg måske vil lave. Og skal man selvfølgelig vælge, hvad der passer til en, ikke? Og det handler lidt om mængde, og det handler lidt om, hvad for en type blonde, der vil passe til. Så sådan et langt lidt her, der skal man måske lave noget, der er større. Og til et kortere et, der kan man måske lave noget mere sådan, noget simplere, måske lave noget særligt hernede. Og hvis man gerne, det her for eksempel, der vil være rigtig, rigtig, rigtig meget stof, så kan man måske tænke, at man får ikke at komme til at bruge måneder, for ikke at komme til at bruge rigtig mange måneder på at lave den her blonde, så kan man måske overveje, at der er rigtig, rigtig langt herfra og hertil, så måske man skal lave noget, der er simplere. Og igen, hvis man gerne vil have tre lag og helt ned til jorden, og måske et stykke ned af altså man måske siger jorden er her, ikke? Så det vil blive virkelig, virkelig langt. Der kan man måske overveje, at man ikke har lyst til at sidde og lave hele vejen her, og hele vejen her, og hele vejen her. Så start med at finde ud af, hvad for et du vil have, og måske også bare lige gå på nettet og lige kigge, hvad der er af muligheder, og overveje, hvad du har behov for, og hvor meget arbejde du har tænkt dig at lægge i det. Mit kommer til at være mere sådan et sted mellem de her to. Så jeg har tænkt mig at lave her, og måske også er ikke helt færdig med det endnu, så jeg ved ikke helt, hvor meget blonde jeg rent har så fået lavet, men måske også en sådan en blusher, eller hvad det hedder. Men det er min plan, ikke? Så en noget rundt her, og måske også op ad siderne, og så et eller andet særligt nede i enden her, så når det kommer til at ligge og have en eller anden detalje bagpå. Det næste, man selvfølgelig skal overveje, det er, hvor meget skal man bruge til at komme i mål med sådan et projekt her. Den her, det her garnnål har jeg haft, siden jeg begyndte at kære, tror jeg. Så der går ikke, altså der kan man se, jeg har lavet rigtig, rigtig mange projekter i det her hvide garn. Der går ikke ret meget garn til at kære. Så jeg tror, hvis man køber sådan en her, den koster sig mellem 30 og 50 kroner. Hvis man køber sådan et, så kommer man aldrig til at løbe tør, mens man laver sit slør. Jeg tror godt, at det her kan gå til også en af de større slør. Så. Det mønster, I kan hente på min blog, er på nogle forskellige stykker af forskellige typer mønstre. Det, jeg selv har valgt at gøre, det er at tage det første, det der hedder kant 1, tror jeg. Det ser sådan her ud. Og der er i mønstret, der er der sådan en instruktion på, hvordan man vender her og går videre. Men der blev bedt om et begyndermønster, og det jeg så tænkte, det var, at jeg ville dele en lille hemmelighed, og det er, at jeg laver som regel ting i mindre stykker, hvis jeg kan slippe afsted med det. Fordi i orkis, der nogle gange kommer man til at lave fejl, og det er lidt svært at gå tilbage. Det er ikke helt ligesom hækling, hvor man bare sådan kan hive det op. I orkis er man nødt til at altså det tager længere tid at løse en knude op, end det gør at lave den. Derfor så vil helst aldrig rigtig være i en situation, hvor at jeg er nødt til at hive noget ud. Så vil man ofte bare klippe det fra, og så prøve igen, eller man vil tage et helt stykke, og så tage og sige, det er lige meget, jeg smider bare det her ud, prøver igen. Så derfor så vil jeg anbefale, og jeg gør også selv, det her med, at man finder det mindste stykke, man kan slippe af sted med at lave, og stadigvæk få det til at se ud, som om det hænger sammen bagefter. Så jeg laver de her små stykker af de 9 ringe, der er på hver. Og så skal selvfølgelig blokkes. Der er nogle af dem, der krøller lidt mere end andre og sådan noget. Det skal ordnes. Men jeg er ikke helt færdig nu. Så jeg laver de her små stykker, og så bruger jeg det her lim til, at det er sådan noget stoflim. Det bliver sådan en lille smule
elastisk, eller hvad man siger, når man har puttet det på. Det bliver ikke sådan en klump lim. Det bliver mere sådan et lille gennemsigtigt stykke lim-ting. Og det man har så brugt til at lime enderne i, lime enderne sammen i hver ende, sådan at man ikke kommer til at kunne se det så meget. Så det, der er min plan, det er, at når jeg skal til at samle det, så har jeg de her stykker efter hinanden. Sådan her. Oh. Ja, det er den tid på året, hvor min hund fælder allermest, så der er hår over det hele. Det er en konstant kamp om at holde det ud af mit garn. Men det her, det er min blæ. Nu gør det sådan her. Sådan at... Sådan at man ikke kommer til at kunne se samlingerne. Men der kommer til at være en lille perle på hver. Og det der så er den store fordel, det er, at hvis jeg kommer til at lave en, som ikke er så god, så behøver jeg ikke at bruge den her. For eksempel, der er der sådan en lille et eller andet her, jeg har kommet til at lave, så jeg behøver ikke at bruge det. Hvis jeg ikke har lyst til det, eller jeg kan vende den om, hvis den ser bedre ud på den så bedre ud på den anden side. Men forstår jeg mener, ikke? Man kan arbejde lidt med det, sådan at det kommer til at se godt ud, frem for at man har lavet rigtig, rigtig meget arbejde, og så ender med at ikke kunne bruge et langt stykke, man måske brugt en time eller to på at lave noget, som man så ikke kan bruge, fordi at man er kommet til at lave en eller anden dum fejl. Så i stedet for, så er det bare, der er bare lidt bedre mulighed for succes i orkis, hvis man kan splitte det op i nogle mindre stykker. Der er også meget det her, hvor man laver due og sådan noget, hvor man laver nogle, det er ligesom en mormorfirkant eller en oldemorfirkant, eller hvad man har lyst til at kalde det, at man laver et lille stykke, og så laver det næste, og det næste, og det næste, og så syr dem sammen bagefter, eller sammenhæfter, når man er færdig med den næste, sådan at man ved, at der ikke er fejl på, og alting er gået godt, og så kan man sætte dem sammen, så er det en del af noget større, frem for at man bare bliver ved med at arkere, indtil man kommer til at lave en fejl. Det er i hvert fald mit. Hvis du er meget bedre til det end mig, så kan du selvfølgelig lave ud i et langt stykke, så har lyst til det. Men for mig, der hjælper det bare rigtig meget, at det ikke behøver at være ud i et. Mønstret er baseret på det her, som I har set mig lave før, som er tre pikorer adskilt af fem dobbeltknuder, og så er der buer imellem. I stedet for, så laver vi to pikorer med fem dobbeltknuder imellem hver, og så bliver det i stedet for buet. Det kan man så sætte i kanten af sit slør, som jeg også kommer til at se senere, og så kan man vælge, jeg har valgt at sætte de her perler imellem, der hvor de samler, men man kan vælge at lave noget arkis eller lave noget andet imellem, som man har lyst. Til at lave det her, skal vi selvfølgelig bruge en skytte. Vi behøver kun én. Vi skal bruge en hækkelnål. Eller en anden krog af en eller anden art. Jeg har dem her. Vi skal selvfølgelig bruge noget garn. Jeg har allerede viklet noget på den her. Og vi skal bruge noget lim til at færdiggøre de her ender, når vi er færdige. Og selvfølgelig også til resten af sløret, så kommer der til at være noget til. Og en eller anden form for clips eller kam, så man kan sætte det fast. Hvis du lige har viklet din skytte op, så kan man selvfølgelig, så behøver man ikke at binde en knude til start nu. Men jeg har haft lavet et par stykker ind. Så her har jeg behov for lige at lave en knude. Sådan. Så til at starte med skal vi lave en ring. Jeg skal jo også sige, at man kan sagtens lave det her i nål og kis også. Så vil man bare lave de samme knuder, og så samle til en ring, og så lave buen, lave ringen, og så samle den til den tidligere ring. Men lav en bue, og lav fem dobbeltknuder. Fem. Og så kan man lave et. Pico. To. Tre.
4 og 5. Og et pikot mere. Og 5 til at slutte. 5 til at afslutte. Så har vi en ring. Så bevæger jeg hen til den næste ring, og det gør vi ved at lave en bue. Så tager jeg fat i mit, det garn, der hænger fast på min, på mit garnnøgle. Og laver 10 dobbeltknuder. Læg jo et mærke til, at nu har jeg arbejdet min bue, og det gjorde jeg, mens jeg havde min ring ind mod mig selv. Nu vil jeg gerne lave en ring, så jeg skal have den første ring, jeg lavede, væk fra mig selv. Så kommer knuderne til at sidde rigtig i vej. Men vi starter en bue mere. Prøv at få den der knude så tæt på buen som muligt, og jeg har også fået viklet den her lidt ind nu, så sådan der. Så laver vi den, ja, 5 knude igen, så 2, så 5, og så skal jeg sammenhæfte med det sidste picot på den første ring. Så gå ind i pikoet, ned og hent den tråd, som ringen er lavet af. Træk den op. Så får den ikke er viklet ind. Og før skyt den igennem. Og her tror jeg, at noget af det, der kan hjælpe rigtig meget, det er rigtig svært at sammenhæfte. Det er nok det allersværeste ved at lave kis med en skytte. Men når man skal have den her til at fungere igen, så kan man lige arbejde lidt frem og tilbage med at stramme med skytten, og med at trække i den her ring. Lad være med at trække i den her snor. Træk i skytten og i den her. Så man kan holde fast på der, hvor man har sammenhæftet. Så kan man trække lidt frem og tilbage for at få den her. Det vi har gjort, det er, at vi har trukket en tråd igennem, og så har vi ligesom pullet den udenom den tråd, som vi også kan bevæge her med skytten. Så det er vigtigt, at man ikke får den knude vendt, ligesom i alt andet med at kise. Der er det en risiko, at man kommer til at vende knuden den forkerte vej, sådan at den kommer til at stoppe den her levende ring, vi har her. Så sørg for, at den her den virker, og hvis den ikke virker, så kan man nogle gange få den vendt rigtigt ved at trække i den her tråd og i den her tråd. Som er den samme i øvrigt. Den her tråd, den går ud her, og så ender den i skytten. Men så skal vi bare færdiggøre den her ring. Så jeg glemmer til. Det var 2. 3. Og 4. Og 5. Og K. Og så 5 mere for at afslutte.
det man så gør for at fortsætte, det er bare, at man bliver ved med at lave sin bue og sin ring. Indtil man har 9 ringe, og så stopper man. Så lad os lege, at det her, det var det hele. Fordi så behøver jeg ikke at sidde og kigge på, at jeg laver det samme. Og det samme, og det samme, og det samme. Så lad os... Jeg gør altid det her, når jeg slutter. Bind en knude eller 2 her. Alt det andet, vi har lavet, er også knuder, så det burde ikke være nødvendigt at binde en knude til slut. Men bare for at være sikker på, at det ikke løber nogen vegne. Og jeg kan også se, at jeg har fået fat i 2 forskellige farver garn. Det er jeg gider ikke. Det er buen her, som man kan se, den er lavet af bundtråden. Den er en lille smule lysere end det andet. Men ja, det gør ikke noget. Vi skal alligevel ikke bruge det her til noget. Men det er så her, jeg tager min lin. Og man kan så klippe de her så kort, som man er komfortabel med. Så tager jeg bare min lim her, og så dypper jeg enderne ned i den. Og så har jeg en, det er bare en knappenål, så jeg kan bruge hovedet på den til at lægge den her ned. Altså det overskydende garn, ikke? Det bliver mere, hvad skal man sige, klistret efterhånden. Så der går sådan et minuts tid eller sådan noget, fra man har lagt salimen på, til det rigtige lykkes at få det til at ligge sig ned, eller hvad man siger, ligge oven på de andre knuder. Så hvis man bare vender en lille bitte smule, og så kan man, så begynder det at blive rigtig, rigtig klistret. Og så er man af med sine ender, og behøver ikke at bekymre sig om de kommer til at kunne ses, eller om ens arkis går op. Det gør det sandsynligvis ikke alligevel, men man kan aldrig være for sikker. Men ja, som sagt, fortsæt til du har i hvert fald 9. Tak fordi I så med, og jeg håber også, at vi ses på næste fredag, ellers vil jeg bare sige, at have en fantastisk, fantastisk dag. Nu er problemet så, at nu har jeg et slør, som jeg ikke aner mig i alverden, jeg skal bruge til det.